Der er så den anden bagersmand, han har bomben i front hele tiden jo. Så hvis han dør, så kan man bare tage den op og løbe videre i samme hastighed. Og så kan vi altid trække dem ind bagefter. Det er en god idé. Hvis du har bomben, så er det fint nok, fordi så har de noget at gå efter. Så kan vi altid trække manden ind. Men jeg tænker også, det står meget åbent, hvis vi løber dernede af. Hvis vi løber den vej nedad, så er vi beskyttet fra højen af. Jeg må jo sætte mig lige på siden af den der midter ting der. Okay, så du er inden for 2 meter, ja. Så jeg kan godt sidde dækket derinde, tror jeg. Okay, så er det bare i gang. Så fører du fører. Ja, det er også meget fint. Jeg skal lige herfra, George. Jeg skal nok melde over radioen, hvis vi skal løbe dernede vej. Løb for helvede! De kan alle sammen komme her. Find rundt! Har vi nogen? Højre. Hvorfor fanden er den på den, vel? 9, Okay. 10, 11, 15, 14. Okay. Har vi nogen på linje? 14. 11, 15. Hello. Var de ikke på 13? Jo, det mener jeg også. 13. Hallo? Ja, jeg var der på 14. Nå, ja, vi skal lige ind på den rigtige kanal, Så ikke? det med, at dirigere håndgranater. Flashbang! Nu for helvede. Det var bricks over det. Hvad, har vi strategi? Det tror jeg. Ja. Hvordan ser det ud, ja? Så lad os line op ud af. Skal vi line up? Blot hold? Er det line up, det her, eller hvad? Du skal takke længere En bagud. tag? Længere bag. Skulle jeg ikke løbe bag ham? Nej, hvis du sørger for, at du hvis det ene af I finder bare ud af, hvem er jer, der sådan vender rundt og kigger en gang imellem. På det allerbærste Blot mand. hold? Hvem er, Den anden mand, han kigger ham i ryggen hele tiden. hvem er backup bombemand af jer to så? Siger du det? Det må du gerne. Så der er der kigger tilbage hele tiden. Husk, at hvis du tager bomben, skal du også have nøglen. I er klar. Bare river den der farvel. Så hvis vi sætter os ned og går i stå, så sætter du dig ned og kigger modsat vej. Jamen, skal Og vi da så så ikke skal vi bare nok starte sørge spillet? for- Bare kigge hver sin vej jo højere. Du sørger selvfølgelig for at få ham med hver gang. Jamen, jeg tæller ned. 3, 2, 1. Go, go, go! Ser du? Har du
Ramt! Okay. Spiller er slut. Hvem fanden var det, der ikke havde set, jeg var død? Det var mig. Det er sådan lige lidt. Om han lå det. Ej, det var i hvert fald død. Det er svig. Helvede. Jeg tænker stadig på ting, hvor fanden ligger. Okay. Vi var lige 3 mand om at tage det her lort her. Så sygt, jeg kunne mærke et eller andet, jeg tænkte, han har fået en sten i skoene eller et eller andet. Og jeg tog skoene af, men der var ikke noget større. Jeg tog det på igen, og det spidsede stadig. Og så sad det her og Nå, sådan er det sgu. Det gik sgu godt for jer. Og så ligger jeg der og dødbombemand der, og kommer Patrick. Han skyder mig lige ind her. Jeg kunne høre flippet. Det var altså helt vildt, du tænkte over det. Det var faktisk kun mig og Patrick, der gik den her vej på grund af, vi var det eneste, der skulle se mig. Man kan høre bippet faktisk forholdsvis langt væk. Ja, det kan vi godt, det var helt stille. Ja. Det er helt vildt. Det er fordi, når vi alle sammen står og knæver derinde, så... Det var meget. At der er 3 år, der er lukket og sådan ting. Det kan godt være, ja. Læsten, ja, det kan godt være. Og du skal rundt ned videre. Det er nok for det. Altså, er det ikke der, hvor du skyder dig? Ved du skyder så meget til, hva'? Ja, det er lidt overraskende. Men det er fuck it. Vi går det bare en bide.
Åh, sjov. Og hvad kunne jeg? Så er det pisse godt derinde, mand. Du gjorde jo.